har årligt mere end 1000 udrykninger. Som EOD'er håndterer man alt fra terror og krigsbomber i hele verden til hverdagsudrykninger herhjemme i Danmark. Det kan bestå af alt fra glemte tasker til gamle eksplosiver fra 2. verdenskrig, som f.eks. miner eller morfars gamle loftsgranater. De er specialister, og som bomberødder må du nogle gange sætte livet på spil for at løse dine opgaver og dermed redde menneskeliv. Velkommen til Uddannelsescenter Fly. Det er herude fra alle vores bomberydningsuddannelse, den foregår. Kom ind og kig. Det herinde, det er vores ankomst og, hvad skal vi sige, vores lille reception. Bombedragterne, der står her, er historiske. Det er, hvad hedder det, ældre modeller. Det er fra den ældste, vi har, som stadigvæk fungerer, og så op efter. Vi har nye modeller, som vi selvfølgelig træner og bruger skarpt. Det her er en af vores ældre dragter, men den virker i princippet som de nye, vi bruger skarpt. Består af en hjelm med et godt kraftigt visir, der beskytter ansigtet. Består af en overdel med en kevlarplade, der gør, at trykket det forsvinder væk fra hovedet, og så benklæder. Det hele det bliver styret af en powerpack her med batterier. Og så en fjernbetjening på armen, hvor rytteren kan skrue op og ned for lyd, luft, lys, hvad han nu har brug for under opgaven. Det vi har herinde, det er vores sandkasse og vores træningsfacilitet, hvor vi kan øve forskellige procedurer i forhold til søg, lægge bomber ned, grave ned i et trygt miljø, der er varmt, der er lys, uanset vejrforhold og vindforhold, så det giver en rigtig god førstegangsindlæring til eleverne. Herinde, der har vi ligesom behind the scenes, det vil sige, at det herinde det er bombebyggeren og instruktørens lokale, hvor vi har forskellige færdige hovedladninger, forskellige færdige kontakter. Alt efter hvad man gerne vil lave på den enkelte minitask eller på den enkelte eksamen, så er det selvfølgelig forberedt, men man går ud og plukker, og så siger man, at i dag skal det være den type ladning, og mixer op med jamen, den device for eksempel. Nu er vi inde i vores store hal, som er halvdelen del til elever, hvor de kan få deres køretøjer parkeret hver dag. Det er deres base, og det er her, vi tasker alle opgaver fra. På den anden side her har vi mange af vores store bomber, der bliver brugt til vores konventionelle bombekurser, som står herinde, og man trækker eleverne med ind og underviser. De bomber, vi har tillægget herinde, er alle sammen bombeattrapper. Det vil sige, at de virker ikke ægte, men ligner. Og vi kan gå direkte ind fra klassen af, gå ud, træne, øve med dem. Sætte forskellige kombinationer op, alt efter hvordan de skal virke. Størrelsesmæssigt, her har vi lidt russerbomber af forskellige størrelse, virkemåde. Og vi kan sætte forskellige ting op. Vores facilitet her er bare en skalfacilitet, der skal ligne en lejlighed. Den er sat op, fordi den er god til både at øve search, men også robotkørsel i at komme ind, op, rundt. Det er dejligt, at jeg kan gå direkte fra klassen ind og så øve i nogle lokaliteter, der bare ligner lidt noget, der kunne være i virkeligheden. Det her det er vores garagedel, hvor eleverne har deres biler og køretøjer til at parkere, hvor de bliver tasket fra, og hvor de egentlig bare er deres startpunkt hver eneste dag, når de kører task. Det her er vores Mercedes 818, som er vores nationale ammunitionsrydningsbil. Det er den platform, som vi arbejder ud fra, når vi kommer på opgave. Så
Som I kan se, så er det en stor bil, men den kommer hen der, hvor den skal, og er klar til at løse de opgaver. Heromme har vi robotten. Som jeg også kender som Rullemarie. På robotten har vi vores kørekamera, klokameraet, kloen, der kan roteres hele vejen rundt. Og så har vi to store kameraer heroppe i toppen. Bagpå har vi holder til vores våben, så det er, at vi kan have tre forskellige slags våben med, når vi kører frem. Så det er, at vi kan få angrebet devicet hurtigst muligt. Her kommer vi ind i vognen, hvor det er, at det her anden står og løser vores opgaver. Her har vi vores utrækkelige skub. Hvor vi har bombedragten til rydderen. Og herinde har vi vores våben til vores manuelle step, som rydderen kommer ned med. Vi har til vores røntgen, så vi kan røntgenfotografere genstanden, så vi kan se, hvad der er inde i. Hvis vi kommer med ind her. Her har vi så stedet, hvor det er rydderen. Han står og så planlægger sin opgave. Han har masser af skriveplads her. Han har en skærm, der tændes med computeren, der står hernede. På den her skærm kan han så se præcis, hvad det er, at robotkøreren ser hernede. Så det er en ekstra skærm til robotten, så han kan stå og planlægge og så kigge på, hvad robotten ser samtidig. Hernede har vi så pulten, hvor det er, at vi styrer robotten fra. Det her robotkøreren sidder og bruger det meste af sin tid for at køre robotten frem. Vi har en masse forskellige kameraer, så vi kan se bagud, fremad osv., så der vi kan få opgaven løst. Her har vi vores lille parkeringsplads for momentbiler. Desværre for eleverne her, det er, at der er så mange forskellige biltyper, og de virker på forskellige måder. Så alt efter, om man skal åbne den ene dør og den anden dør, alt efter mærke, alt efter ting. Så mange forskellige biler, der er kasseret, som der kan bruges til at træne på og arbejde på. Det var en tur rundt på uddannelsescenter Fly. Tak fordi I så med. Man rykker sig enormt meget på et kursus som det her. Den dag, hvor man står og gør tingene skarpt, så er du kun dig selv. Der går ikke nogen fra kursus af, som vi ikke kan se selv i øjnene på, at de er dygtige nok.